Jamen, den er så håndteret internt, og ja, der er en konsekvens, men jeg kommer ikke til at ind på det. Hvorfor ikke? Nej, fordi det gør vi heller ikke, når der bliver givet konsekvenser på andre ting, som man forbryder sig på i vores, hvad kan sige, interne fase. Er de i truppen på søndag, de to spiller? Ja. Ja, det bestemmer Jesper, det må jeg snakke med ham om. Men det er ikke det, der har været konsekvensen? Nej. Hvad tænker man som sportschef, når der sker sådan noget på holdet med talje med to spillere? Jamen, jeg synes, at altså, vi skal lige hive det derhen, hvor det hører til. Jeg synes, der har været nogen her omkring her, der har været med til at hive det op på et niveau, sådan, hvor det ikke hører til. Det er jo sådan, at når man dyrker fodbold, altså som jo er en kontaktsport, jamen, så sker der indimellem det, at man kommer op og toppes, og der kan også ske det indimellem, at man kommer til at gå over grænsen. Dem, der så var her, de ved også, at der gik ikke mange sekunder, så havde Jesper samlet gruppen, og der blev de enige om, der er ikke noget her, der går til det, hvor vi begynder at række ud efter hinanden eller skubbe bort. Her der spillede vi fodbold, og så var den ude, og så blev der cirket hands, og så var det overstået i gruppen. Og det er jo sådan set der, den er, at den bliver håndteret internt med det samme. Og så har der selvfølgelig fået masser af snak efterfølgende i forhold til lige at hvad kan man sige, få det hele til at lande og falde på plads. Men det lyder jo ret alvorligt, når det ender med en kortvarig politisag TV. Det er jo fordi, der er nogle mennesker, der sidder derude, måske ikke engang har været på stadion, som synes, at det kunne måske lige være smart at prøve det af. Altså, jeg skal ikke kunne sige, hvem der sidder der og synes, at det er en vej at gå, men et desto mindre, så gik vi jo netop ind i det samarbejde med politiet med åbne øjne. Og nu er den ikke længere. Nu er det afsluttet, den case, og nu handler det om kamp på søndag. Men er det en episode, der er forenlig med at være Brøndby-spiller? Jeg synes igen, isoleret set, der vil jeg sige, at det handler om, at der er kamp om ting, og vi går til stregen. Og så når man går til stregen i forhold til og i competitive miljø, så kan der ske det, at man kommer nogle gange til at træde ud over. Og det skete i det her tilfælde, men der er selvfølgelig blevet rettet ind for de to spillere. Og i øvrigt så skal jeg lige understrege, at det her, det synes jeg er vigtigt. Det vil jeg gerne have et som med. Det her, det handler altså ikke kun om Slimane. Greve og Slimane var lige gode om det her. Og dem, der fulgte med i hele forløbet, vil også kunne nikke til det. Hvordan kan man være lige gode om sådan en batalje der, når den ene spiller slår den anden? Jamen, så var du her? Nej. Nej. Så hvis du havde været her, så har du også set, hvordan Greve reagerede, og hvordan, hvad kan man sige, voldsomheden i hans agerende den var. Så igen, inden for rammerne af, at det selvfølgelig ikke er i orden, det er vi ikke det, vi står og siger, jamen så er det så blevet vurderet, at det skal der ikke bruges yderligere tid på og kræfter på, og samfundets økonomi. Det her, det er inden for rammerne af, hvad der kan ske. Ikke skal ske, og ikke ofte sker, men altså kan ske. Og nu er det altså ikke længere noget, vi skal bruge tid på. Nu skal vi spille fodbold, når det er på søndag, og de er begge to med i tankerne hos Jesper, ved jeg. Og så må det jo være op til Jesper at se, om han skal gøre brug de to. Men er der ikke forskel på at slå en holdkammerat og skubbe en holdkammerat? Nu kommer jeg ikke til at bruge mere tid på det. Jeg synes, vi har brugt rigeligt tid, og det er sådan set der, den anden. Kan du sige noget om, at politiet har lagt sagen ned i dag? Har de set videoovervågning i dag, eller hvad har de været herude? Kan du sige noget om det? Vi har samarbejdet med politiet, ja. I dag? Vi har samarbejdet med politiet. Vi har gjort alt det, vi er blevet bedt om, og vi har givet adgang til det, der er blevet bedt om. Og politiet har meldt ud, hvad de har fundet. Er der nogen, der er blevet afhørt? Jeg kommer ikke til at gå ind i mere nu. Altså, nu synes jeg, I bruger tid. Det, der handler om, at vi skal spille fodbold på søndag. Der har været en batalje, og den er blevet hævet op på noget, som vi synes måske lige var, hvad kan man sige, på et niveau, som ikke var tiltænkt, og som ofte, det sker ret ofte i fodboldklubber rundt omkring, at ting rent faktisk kan ske. I det her tilfælde, så er der stor opmærksomhed, selvfølgelig, og derfor så har vi også gået ind og velvillige i forhold til det arbejde, der er foregået. Der er været en anmeldelse, politiet har kigget på det, og de har så frafaldt, og der er ikke kommet en sag ud af det. Det er der, den er, og vi kommer ikke til at bruge mere tid på det nu. Men mere sådan generelt, nu siger du, der har været konsekvenser, ja, men at de to spillere stadig i hvert fald er mulige i spil på søndag. Hvad skal der til i Brøndby i forhold til sådan en voldshandling, for at man ikke er en del af det sportslige, i hvert fald i en periode? Jeg kommer ikke til at gå længere ind, og jeg kommer ikke til at gå flere detaljer nu. Jeg synes, vi har brugt nok tid på det. Nu handler det om, at vi skal spille fodbold på søndag. Og det, der skete i den sammenhæng, det var, at som jeg sagde før, at den blev taget internt, blev taget med det samme. Og de to spillere, de ved godt, at de begge to har været involveret i sagen. De ved godt begge to, at de har været
hvad kan man sige, aktive og lige skyldige, hvis man vil sige det sådan, og været lige gode om det. Og derfor så er den der, hvor den er nu. Og nu skal vi spille fodbold på søndag, og nu synes jeg ikke, vi skal bruge mere tid på det. Var det det eneste, vi snakker om? Nej, jeg har også en fodbold. Okay, for det er... Hold da op. Nu er det jo 5 finaler, er de lidt blevet døbt, de her 5 kampe. Det må man sige. Hvordan ser du chancerne for at gå med i top 6, og hvor vigtigt er det for Brøndby at komme med? Ja, men det giver sig selv, at det er afgørende vigtigt for os, men vi har bragt os i en situation, som er vanskelig. Og med, som du selv siger, det er 5 finaler, og der ligger et tungt pres på, at vi skal ud og præstere og vinde nogle fodboldkampe for at kæmpe os ind i top 6, men det er jo en situation, vi selv har sat os i. Den er vanskelig, men den er ikke uløselig, og vi føler os godt forberedt på opgaven. Har I haft snakke med truppen om det, der venter dem også herinde på stadion søndag, hvor der jo ikke kommer til at være noget stemning? Ja, det har vi. Schulz har også haft en brief af truppen i forhold til, hvad man kan forvente. Og sagen er, som den er, og tingene ligger, som de gør. Vi kommer til at gøre, hvad vi kan for både klubben og for fansen, for at lave en præstation, der kan forhåbentlig kaste nogle point af sig og gerne 3. I har fået ny cheftræner. Hvordan har du oplevet hans aftryk på det her hold? Jamen, altså, samlet set i perioden nu, det er jo valg. Hvor meget er det? En måneds tid, han har været i arbejde. Og jeg synes, der har været leveret et rigtig godt, solidt stykke arbejde. Det er relativt kort tid stadigvæk, og der vil jo nok gå længere tid, før man kan sige, at det her det er Jespers aftryk. Men jeg synes, at vi har kunnet se også i de kampe, vi har spillet nu her, at vi har haft et udtryk, vi gerne vil have. Vi er nået et stykke af vejen, men jeg vil nok sige, nu skal vi tale med Jesper senere, så kan vi tale med ham. Jeg vil nok gætte på, at han siger, at vi ikke er nået hele vejen. Hvis du gør status over vinduet, ser vi nu godt nok 2 uger siden, men er I så styrket eller svækket af det status quo, som du ser det? Jamen, det er jo altid et spørgsmål. Det er jo svært at sige. Det kan vi måske tale om til sommer, han har sagt, eller om 5 kampe. Men din fornemmelse? Jamen, jeg synes jo egentlig, vi er godt stillet. Det må jeg sgu sige. Jeg synes faktisk, vi er godt stillet, ja. Men det der med at sætte karakterer på det, det må andre gøre, det må I gøre. Men vi vidste jo, at vi havde et issue i, at vi havde et par spillere, som spillede regelmæssigt i midterforsvaret, som havde udløb til sommer. Altså, der er en opgave enten nu eller til sommer på 2 vigtige spillere, Max og Rosted. Og det synes jeg, vi har fået løst rigtig, rigtig godt. Og så på den led, der synes jeg egentlig, vi står tilbage med et potentiale på at kunne udvikle os rent faktisk. Det er ikke sikkert, at det bliver fra dag 1, men der er et potentiale i det, til at vi kan blive endnu stærkere. Det vil jeg mene. Og så har vi jo i Håkon fået en spiller ind fra et niveau, som også det, han har vist frem til nu, på et niveau, hvor vi har en forhåbning om, at det kan styrke vores offensive del af spillet. Så samlet set, så synes jeg egentlig, at det har været okay, men vi render ikke rundt med armene op over hovedet. Det gør vi sjældent. Heller ikke det modsatte i øvrigt. Men vi tror på, at vi i hvert fald på den længere bane har styrket os. BT, jeg tror, de meldte, at Slimane, at der var fransk interesse for ham. Sådan efter sådan en VM-slutrunde, hvor han gjorde fin figur. Ærger det der så, at du ikke fik ham solgt? Nej, for det er jo ikke sådan, at vi er i markedet for at sælge. Det er jo ligesom markedet, der ligesom fortæller os, om der er interesse, og jeg kan da godt afsløre, at der har været interesse for Slimane, men det er ikke udmyndtet sig i noget. Så uanfægtet, så er han i Brøndby-spiller, og det er jo det, han er lige nu, det er det, vi ved, og det er jo her, han skal løse sine opgaver. Så skuffet? Nej, overhovedet ikke. Altså, vi er glade for at have Slimane med os, og så må vi jo se, hvad fremtiden bringer. Tror du får sværere ved at sælge Slimane nu, efter han har slået sin holdkammerat? Jeg synes, det er noget pjat at spørge om, men nej, det bliver ikke svært. Hvorfor ikke? Altså, jeg bruger ikke mere tid på det nu. Undskyld mig, det gør jeg altså ikke. Nu handler det om fodbold. Hvor tæt var I på at sælge Slimane? Jamen igen, der var interesse, konkret interesse. Jeg kan ikke sige fra hvem og hvor, men sige, der var konkret interesse. Er der bud på ham? Konkret bud? Det vil jeg ikke afsløre. Endte du med at få alt det ind, som du havde håbet på? Nej, altså igen, som jeg sagde før, at så vil man altid have noget mere. Altså, og sådan vil det altid være. Så vi kan aldrig være helt tilfreds. Vi er glade for de ting, vi fik gjort, men der er også altid masser af ting, som ikke lykkes.
sådan vil det være. Man arbejder på mange ting, og noget falder til jorden tidligt, andet gør det måske i sidste øjeblik. Sådan er det at være i den del, men det vi fik gjort, det er vi rigtig glade for. Det var ellers lidt meldt, at I var på markedet efter en offensiv spiller mere til sidst. Er det rigtigt, hvad I kiggede i der? Jamen, ja, det kan man jo sige, at vi var. Vi er jo sådan set over det hele, fordi det, der er både det der med at sige, at der er nogle åbne positioner, som vi skal ligesom have løst, og så er der det her med, hvad byder markedet af muligheder? Hvad er der af muligheder, der ligger, og kommer den rigtige forbi, jamen så er det jo også en mulighed for at stå til. Så ja, vi var opmærksomme på, hvad der kunne være af ting, inklusive offensive forstærkninger. Men det endte ud, som det gjorde, og det er vi glade for. Kan du sige noget om, der var noget, der var tæt på at lykkes eller mislykkes de sidste par timer af vinduet? Nej, det var der ikke, for vi var ikke rigtig, på den led var vi ikke, der var ikke noget, der faldt til jorden sidste øjeblik. Nej. Jens Martin Gammelby skiftede til norsk fodbold her forleden. Ja. Er der flere, I stadigvæk har samtaler med omkring? Det kunne godt ske. Der er jo nogle vinduer, der er åbne, og vi har en stor trup, så det vil jeg ikke afvise. Er der interesse for nogen spillere stadig? Ja, ja. Forsvaret, midtbanen. Ja, lige præcis. Der er lidt over det hele. Vi har en bred trup, så der er generelt interesse for vores spillere, det kan jeg godt forstå. Og vi har en stor trup, og hvis jeg sad derude og kiggede ind på fodboldmarkedet i Danmark og i Brøndby, så ville man også kunne se, måske der kan ligge nogle muligheder i at hente nogle dygtige spillere. Men altså, det skal vi så kompenseres for på fornuftig vis i så fald. Og lige nu og her, så er truppen som den, der er ude at træne, og så må vi se, hvordan den ser ud, når vinduerne rundt omkring er lukket. Har I nogle af de spillere, som så kunne være på vej videre, er de interesserede i også at forlade Brøndby? Igen, det må tiden vise. Altså, det er jo det her med, at der er flere parter, der jo i sidste ende skal være enige. Men den der, det har jeg jo sagt før, at man kan altså ikke flytte spillere, uden at spilleren selv ønsker det. Altså det er jo i sidste ende spilleren selv, der bestemmer i en given situation, om de vil eller ej, hvis først klubberne er enige. Men vi må se, hvordan det udvikler sig. Vi har interesse for nogle af vores spillere, og der er stadig vinduer åbne. Så der kan godt ske noget nu. I blev også meget interesseret i Magnus Madsen og Mathias Hebo. Var der noget i det? Var det på bloggen? Eller? Igen, det er jo, når du nævner det, så er det jo navne, vi kender, men det er ikke nogen, vi har arbejdet med. Det kan jeg godt afsløre. Skuffer det dig, at I ikke fik fat i Magrandes? Eller var I aldrig i markedet efter ham? Jeg vil egentlig ikke kommentere på enkeltspillere på den måde, så det kan jeg ikke sige så meget om, vi var, men man skal, jeg er aldrig skuffet over noget, der ikke lykkes som sådan. Det er jeg ikke. Jeg er glad for det, der sker. Fordi hvis du bliver skuffet, så bliver du skuffet rigtig, rigtig mange gange, og det er jo ikke nogen grund til at rende rundt at være. Så nej, jeg er ikke skuffet over det.